Jeg hedder Jesper Braa Bass. Jeg er administrerende direktør i Eurostar Danmark. Jeg er god til vejstriber. Jeg er rigtig god til vejstriber. Jeg skal til gengæld ikke røre ved Power Apps. Det er jeg nødt til at bruge nogen til, der ved lidt mere om det, end jeg gør. Vi startede her. Ja, det er tre stykker gennemslag. En til kontoret, en til formanden og en til sagsmappen. Får jeg så talt med Jesper, og jeg giver ham frit lejde til at få den ind i Excel, begyndte vi at samle data ind på. Og når man begynder at samle data på den måde, så bliver man lidt afhængig af data. Vi skal over i Power Apps. Vi skal gøre noget nyt. Nu er vi røget over på at køre på iPads, og det er en helt anden omkostning. Det kan godt være, en iPad den lige koster noget at få fat i, men du skal ikke vedligeholde den på samme måde. I dag der kører det hele inde i en elektronisk sagsmappe, hvor det kører direkte fra Power Appen og ind i systemet. Og hvis vi så kigger sådan lidt mere i perspektiv, der er vi gået fra at administrere 500 sager om året til omkring 3.000 sager om året. Men jeg har ikke fået flere administrative medarbejdere ind på kontoret. Og det er fordi, vi har fået sat gang i digitaliseringen.